Star Trek-universet er fyldt med forunderlige rumvæsener. De fleste ligner os mennesker, to ben, to arme og cirka 2 meter høje. Andre er helt anderledes, med bulede pander, haler eller kæmpe ansigter. Nogle er virkelig små, ligesom den her søde Tribble, mens andre er enorme. Men hvem er de vigtigste? Jo, der er Vulcans, ligesom den kære Spock. De har spidse ører, er over dobbelt så stærke som mennesker og kan blive over 200 år gamle. Der er også de smukke grønne Orions, som hende her. Og så også lidt mere vrede rumvæsener som Romulans og Klingons. Den nye film har nogle helt nye rumvæsener, som er vrede af en eller anden grund. Hvorfor? Hvem er de? Det finder vi ud af, når Star Trek Beyond har biograf med den 21. juli. Fear of death is illogical. Fear of death is what keeps us alive. Fire at will! Do it! Do it! Hold on to something! Indslaget blev produceret af Movie.dk i samarbejde med Pixel TV og United International Pictures.